Hej, og velkommen til den her KFP Conversations på Drift Radio. I dag skal det handle om værdien af vores blivende kulturfællesskaber, hvilket måske kan være lidt en sjov sætning for nogen. Grunden til, at vi siger det, er, fordi vi lige nu ser rigtig mange midlertidige kulturfællesskaber. Det vil sige både klubber og andre sådan, forsamlingssteder for vores miljø. Og hvad det er, det egentlig gør ved os som community og som scene, at de her steder måske snart forsvinder. Jeg hedder Denise Garborg. Jeg kommer fra den anden side, blandt andet, og fra KFP's politiske gruppe. Og den anden side, det er jo en natklub, som rigtig mange af jer sikkert har været på. Men vi står også til at forsvinde lige om lidt, fordi vi har en kontrakt, som udløber måske om et år, måske 2 år. Og det har ret mange udfordringer for os i forhold til det her med at skabe noget værdi et sted, som du ved, du skal væk fra om lidt. Det skaber i sig selv nogle mærkelige konflikter i, hvor meget sjæl og nerve man kan lægge et sted. Ved siden af mig, der sidder John. Du har en der. Jeg har en her. Ja, jeg hedder John. Jeg kommer fra Metropol og Pleasure Control. Metropol er et kulturhus ude på Amager, ude på Laplandsgade, og Pleasure Control er et event- og festkollektiv. Hvis jeg skal tale ud fra mit eget perspektiv, så er nogle udfordringerne, specielt med Metropol, det er, at vi ved ikke, hvor længe det er, at vi kan blive ved med at være der. Det kan være svært, når det er, man ikke ved, hvad for en fremtid det er, man kigger ind i, så hvor meget tid skal man investere, hvor mange penge skal man investere, og vi laver nogle mega gode ting, som gør en stor forskel for kulturlivet i København, så vi vil gerne blive ved med det, men det er svært at vide, når der man ligesom kigger ind i en uvis fremtid, og man ikke ved, om kommunen ligesom river en ned om 2 år eller 3 år, eller hvordan det er. Så kort fortalt. Ja, og det sidste mand, det er Anders herovre. Du kan måske fortælle lidt om, hvordan byen har udviklet sig i de seneste år, altså København. Fordi det er jo noget nyt, at vi lige pludselig ser så mange steder, som vi gør nu. Ja. Sådan har det jo ikke altid været for os. Nej, man kan jo sige, altså især her efter corona, er der kommet en masse nye steder. I har fået en ny lokation, Module er kommet til, Metropol er kommet til, så man kan jo sige, et eller andet sted har vi jo vildt mange kulturtilbud nu, hvor der sker en masse ting, og hvilket er super fedt. Men det der ligesom også, som vi lægger mærke til nu, er jo, at mange af de her steder er ligesom på lånt tid, og det er det jo typisk desværre altid med kulturliv, og så rykker man mod udområderne og længere ud. Men det vi kan se ligesom nu, vi er ligesom noget kanten af byen, og når de begynder at renovere ud ved jer, eller de skal bygge nye biografer inde ved jer, jamen så er der bare ikke umiddelbart lige noget inden for kommunegrænsen, hvor man kan rykke ud til. Og det skaber en masse udfordringer, som er det, vi blandt andet vender her i dag, ikke? Ja, vi så det jo for eksempel fra den anden sides fortid, da vi havde et andet sted, som var et af de første af de her steder, der poppede op ude på Grøntorvet, som senere hen skulle laves til lejeboliger. Så fik vi ikke det sted længere, og det er jo måske det samme, der sker ude ved Laplandsgade her, inden for en rimelig kort fremtid. Anders, du har fulgt meget med i udlandet også, hvordan hele byudviklingen er sket. Hvordan har man løst den her konflikt? Er det det samme, de ser derude? Ja, så jeg har kigget meget blandt andet på Berlin, hvor man har gennem Klubkommissionen har man jo forsket de sidste 20 år og skaffet en masse data her igennem, og ligesom kunne se, at ligesom for at måle på, jamen, hvad pokker kan man gøre? Og når du ligesom har haft det her data, så har det været nemmere at kunne snakke med kommunen og ligesom sige, jamen, det her sted er vigtigt for kvarteret. Et sted som Metropol gør rigtig meget for hele Amager Øst, eller I gør noget for Indre By. Og det har man ligesom kunne snakke med kommunen om på et eller andet niveau, hvor man forstår hinanden. Og jeg tror, at der, hvor vi er lige nu herhjemme, der har kommunen for svært ved at forstå, hvad det er, vi ligesom prøver, og hvad det er, vi formidler, og hvad det er, vores steder kan. Fordi jeg tror mange gange det, at de vil sige, eller som de også siger nu, er, jamen vi har jo alle de kommunale spillesteder, vi har Pumpehuset, vi har alle de store og små, som er støttet og sådan noget, så okay, der er jo mere end rigelige steder, så hvad er det de her steder, I har kan, som
alt det kommunen har kulturelt tilbud ikke har. Ja, fordi det er netop den her med sådan, hvad er vigtigheden af de her steder? Hvorfor er det ikke bare ligegyldigt, at vi forsvinder om 2 år eller 5 år? John, hvad føler du, at I bringer af værdi til lokalmiljøet? Altså, det vi gør, det er, at vi er et åbent fællesskab, for folk kan komme og være kreative, komme og lave events, komme og lave mad, lave folkekøkkener, lave yoga, lave kunst, design. Altså, det vi kan, det er, at vi møder unge mennesker i øjenhøjde. Vi er meget nemme og accessible at snakke med, og hvis man har en god idé, jamen så lytter vi. Og vi hjælper og er imødekommende. Hvis der er, man for eksempel går til en kommunal institution, eller et kommunalt spillested, eller deslige, så er det ikke givet, at de møder dig på den måde, som vi møder unge kulturaktører. Hvis der du gerne vil lave et arrangement hos os, så er vi meget hurtigt til at spørge om, hvad er det for noget, og hvordan kan vi hjælpe dig med at udleve jeres idé. Så tilgængelighed og det, at vi er åbne over for alle mulige former for kultur på en ordentlig og i øjenhøjde mødekommende måde, som jeg kan sige det sådan, er det vi kan. Og det er det, som også gør, at vi har mega travlt, og at vi bliver ved med at få noget i kalenderen, fordi at der er folk, vi resonerer ligesom bare med det her behov, som er derude, fordi det er jo ikke fordi, vi er de eneste kulturhus eller eneste venue, der er derude, men vi rammer lige en nerve, og derfor vil det også være mega ærgerligt, hvis der ikke kan være flere som os, der er derude. Ja. Ja, og Anders, du laver jo Fast Forward-fester blandt andet. Hvorfor er det, at en Fast Forward-fest skal fungere i sådan nogle steder, som vi har, og du ikke bare kan være i et almindeligt kommunalt kulturhus? Hvad er det, der gør det specielt? Jamen ligesom som John nævner, det der er rigtig fedt, hvis man har nogle steder, hvor der ligesom er en blank sheet, hvor man selv kan komme med sit eget personale, sin egen lysfolk, så har man ligesom mere, kreativt frirum til at prøve nogle ting af, som du ikke kan, hvis du er i pumpehuset, hvor der måske er en fast lysmester, der er også et security team, der er også nogle folk, der ligesom hele vejen rundt, du kan ikke prøve at skabe det der på samme måde, og man kan sige, det er jo også fedt, at der ligesom er de steder, hvor man, hvis man ikke har lyst til at have det ansvar, så kan man for eksempel jo være inde på den anden side, hvor I har ligesom oparbejdet mange af de der ting der, men jeg synes i hvert fald, det er ærgerligt i forhold til nye aktører, der skal komme frem, hvis den eneste måde, de kan få erfaring på, er ved at være på etablerede spillesteder, og man ikke ligesom kan gøre det der med, at man kan få lov at bygge det hele op på bunden. Og det er jo også det, som jeg også vil spørge jer om, fordi sådan, hvis du sidder med kommunale øjne og kigger på det, så hvad er det så, hvis man stiller det op? Hvad er det lige præcis, I kan, som pumpehuset ikke kan? Fordi, ja. Ja, fordi det kan jo være utrolig svært at se, hvis man bare kigger på sådan inventarlisten af et venue eller sådan noget. Altså, vi har et godt anlæg, og vi har ligesom dørpersonalet og sådan noget, så på den måde er der ikke nogen forskel fra, hvis du skulle gå over på pumpehuset og holde dit musikevent. Men jeg tror, at det vi bidrager med, er netop også det, John snakker om, at hele kulturen inde på stedet er ligesom indgroet. Vi er jo også en Safer Space klub, så hos os ved man, at det dørpersonale, der står der, de forstår også det crew, der kommer, og vores barpersonale er rigtig mange queer-personer og sådan noget, så derfor tror jeg, det taler rigtig meget til de crews, som selv laver fester for det segment. Der kan det godt være utrolig utryghedsskabende at komme ud på Vega eller et eller andet og skulle lave noget med nogen, man ikke helt ved, om har de samme værdisæt som en selv. Og som også forstår værdien i, at ting godt må være lidt DIY og skævt en gang imellem. Jeg tror også noget af det, vi bidrager med, er, at vi giver folk en chance. Vi tager ret mange risici med nye crews. Man behøver sgu ikke at komme og have et kæmpe budget for at holde en fest hos os. Hvorimod, hvis du skal ud på nogle af de etablerede venues, så er der alligevel sådan et entry level, som du skal op over, før det giver mening at holde et event på pumpehuset, eller hvem vi nu skulle pege ud, ikke? Vil du knytte noget til det? Ja, altså i forlængelse af det der er der også, og i forlængelse af hvad du siger,
noget med noget generationelt. Det som er vigtigt, det er, at du også ligesom deler viden, du deler know-how. Det er i hvert fald nogle af de værdier, vi har hos Metropol i hvert fald, at skill sharing og community, altså du har et sted at være, eller alle de her ting her, det er ikke noget, du får på Vega. Altså, så det er også lige så meget fællesskabet i at skabe noget sammen, som er ret vigtigt. Plus, jeg har været heldig, eller med Place Control har jeg været heldig at kunne udvikle mig og forstå, hvordan det er at lave et arrangement, og lave det flere forskellige steder rundt omkring København. Men hvordan sørger vi for, at en generation... Jeg bliver jo nok ikke ved med det her, til jeg er 50 eller sådan noget, vel? Så, men der skal jo ligesom være nogen, der gider at gøre det efter mig, og os. Og hvordan gør vi det, når der ikke er nogen steder, de kan udfolde sig? Og det, det er den udfordring, vi står med i hvert fald. Ja, fordi noget af det, vi i hvert fald har snakket om, er også det her, hvis nu alle de her steder, hvor kreativiteten netop får lov til at blomstre, forsvinder, så kommer der et eller andet vakuum, hvor vi lige pludselig ikke får lov til at prøve kræfter med lys, selvom det egentlig ikke lige var det, vi lavede. Så alle de her ting, som måske ikke er så synlige for den almindelige klubgænger, men at vi udvikler rigtig mange visuelle artister og musikere, som også føder ud i resten af samfundet, resten af kultursamfundet. Så hvorfor kan man så ikke, hvis jeres problem, hvad er så jeres problem for at overleve i forhold til nogle af de her etablerede steder, som ligesom er der og kan tilbyde det her? Som dem, der er jo masser, man kan jo sige, hvis problemet er at få det til at løbe rundt, hvis man er i de her yderområder, så kan man jo, så er der mange, der siger, så kan man søge nogle penge. Hvorfor kan man ikke bare søge nogle penge til jeres drift eller til noget andet, og så kan man bruge de penge til at få de der ting til at ske, hvis det ligesom er lokale leje, eller hvad man nu bruger penge på derude, ikke? Mm. Ja, altså fordi vi får også hos den anden side støtte, altså for eksempel honorarstøtte og sådan noget, men det er jo ikke noget, vi kan leve på. Og hvis du skal være et sådan statsstøttet spillested, så er der også rigtig mange regler, du skal leve op til, og du skal lave et program, som også giver mening sådan rent public service-mæssigt, eller man skal sige. Så der vil vi være underlagt nogle begrænsninger, som jeg ikke tror vil gavne vores type fester. Der vil være mange arrangementer, som bare ikke vil give mening for os at holde. Og så, altså, så når du skal holde arrangementer, så er der også lidt... Der mangler lidt noget til det vækstlag. Altså, du kan godt søge til en stor festival, eller noget, hvor du ligesom har en stor publikumsskare, men de der små arrangementer, det er ikke nødvendigvis, fordi der ligger bunker af puljer, du kan søge til det. Der er selvfølgelig de der små lokale puljer, som jeg ved, at Metropol også lever på, men det kan man jo ikke løbe rundt på. Ja, så kan man også sige, at mange af de her puljer har jo ligesom også... De har nogle krav, man skal leve op til, og man kan også sige, så har man sådan noget som scenekunsten eller teater og sådan noget, de har måske været bedre til at lobbye for sig selv, så der er ligesom blevet dannet nogle puljer, der passer til dem, og det, som vi er i gang med nu, er ligesom at finde ud af, hvordan får vi nogle puljer, der kan understøtte det, vi laver på vores præmisser, så det må være noget af det, der er udfordringen også. Ja, præcis, fordi at noget meget John i hvert fald tidligere har snakket om, at det der med, at det er svært at putte os ned i en kasse, altså kommunale puljer og sådan noget, kan rigtig godt lide at vide, om du er et musikvenue, eller du er et folkekøkken, eller sådan, hvor skal vi placere dig henne? Og hvis du falder lidt mellem nogle forskellige stole, at du både laver noget kunst og noget musik, og så har du lige en fællesspisning om tirsdagen, så passer du pludselig ikke ind i kassen. Og så er det svært at få funding. Og det er i hvert fald svært for sådan nogle typer, der sidder og uddeler pengene, at forstå, hvad det egentlig er, du er, hvis du ikke er en klassisk kasse-pakkeløsning. Til det, der vil jeg fuldstændig ret. Det er mega svært, når det er, man skal være i kontakt med kommunen, og så få dem til at forstå, at det vi laver er seriøs kultur. Og jeg vil ønske faktisk, at der var en nemmere indgang ind til kommunen, så det var, at man kunne sige til dem, hey, vi er faktisk det her venue herude, vi gør alt det her for de her unge mennesker, og andre, ikke behøver ikke altid at være unge, men mennesker generelt, københavnere,
borgere, os alle sammen. Noget som et produkt, som alle kan komme og nyde. Men snart du siger, at vi vil gerne holde det her arrangement. Nå, okay. Hvor mange bliver I? Har I den her bevilling? Har I det her? Har I det her? Og har I sørget for det her? Og har I sikkerhedsdør? Og har I det? Og det, og det, og det, og det. Så det går op i sådan en bureaukratihelvede. Og det kunne være rart, hvis det var, at man fik mere forståelse som kreative og kulturfællesskaber. Ja. Ja, fordi det er jo måske også et spørgsmål af, hvem er det egentlig, der definerer, hvad kultur er, når vi snakker på det plan. Ja. Hvem er det, der beslutter, om vi er kultur, og om håndbold er kultur? Ja, altså, det er jo en ting, som jeg har tænkt rigtig ofte. Altså, der er sådan en form for, der er sådan en ærgerlig smagsdommeri omkring, hvad rigtig kultur er. Fordi så synes man, at rigtig kultur måske er ballet, eller det er Vega, der har Bonobo på besøg, eller whatever, eller hvorfor er det ikke kultur, at vi har et folkekøkken, og der kommer en masse mennesker og spiser, eller hvorfor er det ikke kultur, vi har en mega dygtig DJ fra Chicago, der kommer og gør det mega nice, og trækker mennesker til. Hvad er kultur egentlig? Og hvorfor er det, vi ikke fortjener at være på samme hylde? Det burde vi være, som så meget andet kultur, der er derude. Ja, for det er i hvert fald noget, jeg synes ofte, at vores type kultur bliver lidt reduceret til, at det er sådan noget med fest og ballade og unge mennesker og bajer, og så er det ikke rigtig kultur. Altså vi så det jo tydeligt, nu snakkede vi corona før, altså den der trappe af, hvem der fik lov til at åbne først, der var vi jo de absolut sidste i rækken. Men altså, håndboldkampe, det var rigtig vigtigt for kultur i samfundet. Og det synes jeg bare er lidt påfaldende, når man sidder sådan og skal rangere, hvad der er vigtigst kultur for lokalmiljøet. Og der kan man sige, der er det jo også noget lobbyarbejde fra vores side, som vi mangler at gøre, fordi det der er ikke nogen, der har gjort endnu. Det er jo det, KFP står og gør nu. Blandt andet dig og mig, Anders. Jamen det tror jeg også, det vi snakker om sidst, er sådan, ja, der nævnte vi det der med skateboardbaner for eksempel. Ja. Det, lige pludselig så gik det også stærkt, så havde hver by i Danmark en skatepark. Og hvordan skete det? Jamen der var ligesom nogle entusiaster, og nogen, der var super engagerede, og kunne finde ud af at snakke det der kommunesprog alle steder. De kom ligesom ud og sagde, at vi gør alt det her for de unge, og byen generelt, og det kunne de se en værdi i, og det kunne sikkert måles et eller andet sted. Og så blev der kastet nogle penge den vej. Og det er jo lidt den rejse, vi er ude på her nu. Nu var der jo den her tryghedsrapporten for ikke så lang tid siden, som ligesom viste, at jamen, mange af de her, i hvert fald mange af vores medlemmer i KFP, er med til at skabe nogle tryggere fester. Og nu er vi på vej i nattelivsudvalget, er der blevet bevilget en masse penge til næste år, til at lave en stor rapport, der hedder Creative Footprint, hvor man sådan mere kan måle ned i, hvad forskellige slags kreative miljøer giver til en by. Blandt andet elektronisk musik, men også alle mulige andre slags kreative ting. Altså så kan man ligesom få nogle tal, og det tror jeg, at kommunen bedre kan forstå. Og vi kan jo også mærke, synes jeg, at nu har vi lavet KFP i 4 år nu, hvor meget mere, nu har vi et nattelivsudvalg, det havde vi ikke for 4 år siden, og vi er blevet skrevet ind på kommunalplanen, så der sker rigtig meget, men hvis man kigger ned til Berlin, hvor de har gjort det i 20 år, så har de jo også stadig en lang kamp foran os, så vi er der ikke endnu, men jeg synes, vi er godt på vej. Ja, og den her Creative Footprint, kan du måske sige lidt mere om, hvad er den har Berlin for eksempel, og hvad har den gjort for dem? Jamen, den er lavet i 10 byer nu, og ideen er ligesom, at man holder en masse fokusgruppemøder, så hiver man en masse aktører ind fra nattelivet, og musiklivet, og kunst og kultur, og så får man målt, jamen, hvor nemt er det at komme rundt i den her by med offentlig transport, både for dem, der skal gå i byen for eksempel, eller dem, der arbejder i byen. Hvordan er gadebelysningen og trygheden der? Hvor mange, så kan man sige, hvad med Amager, hvor meget kultur er der derude for unge i den her aldersgruppe og den her aldersgruppe? Så ligesom på alle sådan nogle parametre måler den op og hiver alle de her folk ind og får snakket sammen. Så ud fra det, så laver man en form for benchmark-ordning, hvor man kan se, okay, København ligger her, eller i forhold til Berlin, eller Stockholm fik lavet en sidste år. Og så kan vi ligesom bruge den over for politikerne for at sige, jamen prøv at se her, det er her, vi halter efter, og de kommer med en masse anbefalinger.
Så det er i hvert fald i de politiske udvalg og i KFP, at det er noget, vi har brugt meget lang tid på at få igennem i natlivsudvalget. Så det bliver fedt at arbejde med næste år. Mega fedt. Og det er jo netop sådan en rapport, som Metropol så kan komme ud og diske op med at sige sådan, hey, vi bidrager faktisk med alt det her, som måske ikke bare lige er synligt på overfladen, men altså, jeg synes, det er virkelig spændende, at man også går ind og kigger på sådan, altså infrastrukturen, hvor mange, altså hvad afføder det også af lokalt salg i butikkerne og i metroen, og jeg ved ikke hvad. Det er i hvert fald noget, altså vores kulturborgmester kan meget godt lide at snakke om infrastruktur og mobilitet, og hvorfor lægger man ikke flere venues i nærheden af metroerne eller S-togstationerne, hvilket vi også er enige i. Så det er jo også, hvis man kan underbygge endnu mere med nogle tal, så går det også den rigtige retning, ikke? Ja, helt sikkert. Er der nogen sådan økonomisk gevinst for os? Altså sådan, tror du, at jeg tænker sådan, hvis man ligesom kan se i den her Creative Footprint rapport, at man har værdi, kunne man forestille sig, at vi lavede nogle, altså sådan nogle puljer, som så sådan talte direkte ind i det. Det synes jeg, det kunne være super spændende, at man kiggede på, hvis der er nogle områder, som så mangler kultur ifølge den her. Ja, jo, det kunne være interessant. Man kunne sige, som du selv nævnte tidligere, mange af de puljer, der er nu, så har du festivalspuljen, som er rigtig svær at få adgang til, så har du arrangementspuljen, og de er meget sådan målrettet specifikt, og så for eksempel, det prøvede vi, da vi søgte ude i KBH Volume, så manglede man 1 point, så det er sådan en pointordning, som ikke rigtig giver mening, men den, der skal sidde og kigge skemaerne igennem, følger pointene, og hvis du mangler 1 point, så får du ikke noget. Hvilket er jo åndssvagt, at puljerne ikke er mere fleksible, eller de er ligesom, om du laver en technofest, eller om du laver et loppemarked, så det er samme pointordning, at pengene bliver fordelt ud fra. Det er jo åndssvagt. Yeah. Og det er jo der, vores udfordring er, når folk, der laver scenekunst, eller ballet, eller skateboardbaner, de har fundet en eller anden bedre metode på at få adgang til de her puljer, ikke? Eller få skabt deres egen puljer. Det er jo det, vi også prøver her, synes jeg. Ja, jeg tror, vi skal til at runde af, inden vi skal have nogle spørgsmål. Men lige sådan sidste afrundningsspørgsmål, så tænker jeg, at vi alle sammen godt lige kunne svare på, hvad det egentlig er for en by, vi gerne vil have kulturelt. Hvis Anders, du vil starte. Ja, altså jeg har kigget meget på for eksempel, jeg synes for eksempel Roskilde er en rigtig fed by, altså, selvom det er en meget mindre by, så er de rigtig fede, fordi de har lavet en musikbystrategi, som går ud på, hvordan man får flere unge involveret i musik på alle mulige forskellige parametre. Det her Aarhus har også noget i samme stil, der har de en masse folk, der har de fået støtte til at bygge 2 venues her inden for de sidste par år, og der er noget fleksibilitet til, at unge mennesker kan få lov til at rykke ind på nogle tomme steder, prøve nogle ting af, og hvis de gerne vil gøre noget, jamen så er de næsten bare kun et telefonopkald væk. Og det er selvfølgelig lidt større i en hovedstad, men jeg tror godt, vi ligesom kan rykke i den retning og have noget i kommunalpolitik og få skrevet natteliv og elektronisk musik ind i kommunalplan på et eller andet. Det er vi jo blevet, men der er stadig et stykke nu, vil jeg sige. John? Hvad for en by vil du gerne have? Jeg vil gerne have en by, hvor der er, at aktører, som også bliver taget mere seriøst i kommunen, at vi gør en seriøs forskel for de lokalområder, hvor vi er. Altså tage os seriøst. Vi gør mega meget for byen. Og man kan jo snakke om rigtig mange ting. Altså de her dage, der snakker vi meget om ensomhed blandt unge og trivsel og alle de her ting. Altså det er jo for eksempel sådan nogle ting, som vi er med til at mindske. Og det er jo super aktuelt lige nu. Vi er et fællesskab, hvor du kan komme og udleve dine kreative drømme, eller finde nogle venner, eller have det sjovt, eller få noget at lave i hverdagen, noget at stå op til. Så hvorfor skulle vi ikke kunne tage seriøst som en kulturinstitution, eller aktørinstitution, måske stort. Måske. Lad os se. Men det er i hvert fald et ønske fra mig, at vi kunne gøre det, eller kunne blive det, at kommunen anerkendt ordentligt. Ja. Ja, lidt i forlængelse af det, tror jeg også, at mit ønske vil være, at man også rakt ud til os som aktører allerede sådan tidligt i processerne, fordi at hvis vi skal have de her blivende kulturfællesskaber, så kræver det jo, at vi kommer ind i
når nu Svanemølleværket skal laves om, eller sådan noget, at vi så får lov til at sætte vores præg på det allerede tidligt, at de ser værdien i, at vi faktisk er en masse sådan super dygtige mennesker, at vi ikke bare er nogen, der laver nogle fjollede fester. Og ser de kompetencer, der ligger bag. Altså, det er sgu hårdt arbejde at lave en fest. Det kræver både teknisk og kreativ forståelse og samarbejde, alt muligt, som jeg godt kunne tænke mig, at kommunen gjorde brug af, fordi der mangler sgu lidt noget kreativ indspark en gang imellem i, hvordan man skal bruge en ny bygning, når den skal laves om, eller en skole, eller hvad der nu ikke skal ligge længere. Og når jeg kigger på udlandet, så er det netop de steder, som er mega fede. Jeg var på en klub i Amsterdam i weekenden, hvor det var et gammelt tandlægeauditorie, der var dansegulvet, hvor jeg bare var sådan, mega fedt. Hvorfor var der ikke nogen tandlægeskole, der spurgte mig, om jeg ville lave et dansegulv? Altså, så det kunne jeg godt tænke mig at se, kommunen så alle de kompetencer, der faktisk kan udnytte tomme steder til noget meget federe. Jeg tror, det er tid til nogle spørgsmål, hvis der sidder nogen i publikum, som har et eller andet. Skal vi gøre den ind i mikrofonen? Ja, den der måske ud, og så... Den er ikke så langt, så... Nu sidder der fast der. Jeg tror, det skal rejse dig op. Ja. Den her kan lige komme ud. Alright. En af de ting, som jeg synes, man ser mange steder bliver et problem i byer, ikke kun her, er jo det her med lydgener. Altså nu var det lige Tusindfryd i Aalborg, er det ikke? Og Fuse i Bruxelles, som rundt af en nabo eller sådan noget, nærmest var tvunget til at lukke. Er der nogle sådan eksempler på nogle måder, man har arbejdet med det i andre byer, eller som især man kunne arbejde med her? Jeg fisker lidt efter noget, ikke? Jo, ja, jeg så godt sagen med Tusindfryd, som de har fået for dem der kender den, de har fået en ny nabo, eller faktisk en gammel nabo, der er blevet bygget en ny bygning ved siden af dem, og nu er der kommet en ny person ind i den bygning, og de har i deres gode ret klaget over, at der er for meget larm inde i deres bygning, for den her bygning har ligesom aldrig været lydisoleret. Men så det vi har snakket meget om, er ligesom, at det samme er sket med Volume også, der hvor vi lavede fester, der flyttede en nabo ind under corona, og som ligesom bare fandt ud af, der var sgu larm her, da det hele startede op igen, og nu havde de nummeret ind til kommunen, så de kunne bare ligesom klage hver gang. Og det ser vi rundt omkring, og der er sikkert også problemer ude ved jer, og måske ikke så meget inde ved jer, heldigvis, men i mange steder i udlandet, så har man nogle løsninger omkring nogle puljer, hvor man kan søge penge til lydisolering. Det har de i Berlin blandt andet, der giver de, jeg tror det er 1 million euro om året, man kan søge til at lydisolere et spillested, eller hvad det nu er. Andre steder, så laver man også noget ny lovgivning i byudvikling, som hedder Agent of Change Principle, som ligesom går ud på, at dem, der flytter ind til en allerede støjende aktivitet, skal sørge for, når de bygger for eksempel en boligblok ved siden af et spillested, at de isolerer det nok til, at det ikke bliver generet under de aktiviteter, de allerede gør. Fordi især her efter corona er folk blevet meget mere lydfølsomme, og ligesom at vi er blevet mere organiseret, så er alle naboerne, der gerne vil have ro, også blevet organiseret. Og alle skal jo ligesom have lov til at være i en by og kunne sove og alt sådan noget. Så det giver jo heller ikke nogen mening, at man opfører en boligblok ved siden af et spillested, og så klager bagefter, fordi man ikke har givet at bruge et par millioner ekstra på at lydisolere det for eksempel. Jeg har mere et spørgsmål omkring, nu nævner I selv, hvordan man kan arbejde mere for at lobbye og omkring på forskellige steder til politikere, lokalpolitikere og så videre. Men jeg tænker, nu har vi jo KFP, som gør et kæmpe stort arbejde lokalt, som er grupperinger af grupper og promoter og så videre. Men hvordan kan vi som musikere og udøvende måske være med til at organisere os bedre i for eksempel Dansk Musikerforbund, DAF, nogle andre steder, som har noget indflydelse på andre planer for elektronisk musik eller lignende. Det er i hvert fald noget, som jeg i hvert fald har bemærket, nu har jeg også været i miljøet i 10 år, at vi historisk faktisk ikke har været skide gode til at udnytte. Så det er mere, om I har nogle tanker der.
Ja, jeg tror i hvert fald i vores lidt undergrundsmiljø har der meget været sådan lidt sådan anti mange af de etablerede foreninger. Men jeg tror, at det er utrolig vigtigt, at vi også råber op der, selvom vi måske ikke helt passer ind i kassen eller er the odd one out. Men det er utrolig vigtigt, at vi sidder med i de der udvalg og ting og sager, hvor man kan få lov til at påvirke dem lidt. For ellers bliver vi ved at være den her mytiske musikerperson, som laver elektronisk musik ned i en kælder. Det er vigtigt, at vi kommer derud og viser, at det er ikke så farligt. Altså, der er sgu ikke så langt fra klassisk musik til techno. Men det ser de jo ikke, hvis vi ikke selv bringer os til bordet. Ja, som du siger, det går lidt i forlængelse af, at vi skal prøve at få en måde for kommunen til at forstå, at vi er ligesom at vi er en seriøs kulturaktør, og de ting, vi laver, er seriøse, om det så er om klokken 5 om natten, eller klokken 5 om eftermiddagen, så er det også det samme som, at der skal være en anerkendelse af den musik, som er ret fremtrædende i det her miljø, også er lige så anerkendt som techno, og at det handler simpelthen bare om, at vi skal blive bedre til at blive forstået som noget seriøst igen. Det er super vigtigt, for det akkumulerer så meget interesse, det akkumulerer så mange mennesker, det akkumulerer penge, det akkumulerer tid og kræfter. Så ja, det er mit besøg i hvert fald. Ja, nu kan man se, nu der for eksempel Københavns Kommune holder sådan et musiklivstræf hver år, nu holder de det næste uge, og jeg var til det forrige år med en af de andre på KFP, og vi var de eneste 2 mennesker i lokalet stort set, der var under 40 år, og det var mere de gamle etablerede spillesteder, der sad og snakkede om, det var et musiklivstræf for alle folk, noget fra musik, men der var ligesom ikke nogen af det her, og nu den her gang, når det er i næste uge, så kommer den anden side af Motopol og KFP og nogle andre forbi også, så det er sådan, jeg tror også, man er nødt til at komme mere ud og blande sig, og det er vi også blevet bedre til. Jeg ved desværre ikke så meget om de her musikerforbund, men jeg ved dem, jeg kender ligesom medlem af det, på trods af, at det koster nogle penge, også man kan få en masse fede ting ud af det, og de har juridiske afdelinger, der kan hjælpe med forskellige ting omkring det at være musiker eller promoter i en eller anden form. Ja, og så måske lige en sidste sådan ting til det er også, at vi skal jo også lige sådan opbygge, at vi også er musikere, altså sådan som DJ's. Det er jo ofte sådan lidt sådan, at du spiller jo bare nogle andres tracks, eller sådan. Men ja, få nedbrudt noget af det, de fordomme, og også noget stigma omkring vores miljø. Jeg synes, det er super interessant, at vi begyndte at holde dagsfester nogle steder og sådan noget, fordi det giver alligevel lidt en indgangsvinkel for nogle mennesker, som måske ikke tager ud klokken 5 om natten, som kan se, at vores miljø altså ikke er farligere, end at det kan eksistere klokken 4 om eftermiddagen på en søndag. Det tror jeg er ret vigtigt, at vi prøver at lave nye måder, vi kan feste på. Også Motopol, eller Pleasure Control, I har jo lavet ude i Planetariet og sådan noget, viser, at den her slags musik, den kan altså også godt eksistere i Herre og Fru Danmarks lokaler. Ja. Jeg tror, vi i hvert fald har tid til et sidste spørgsmål, hvis der skulle være noget. Til det, I sagde med at have dagsfester og nogle fester, hvor at flere kan komme, altså hvor det kan jo godt være lidt skræmmende at komme på de her klubber for de ældre mennesker, der var til det der, som du var til, Anders. Altså, kan man på en eller anden måde få inviteret flere folk ind til at se de her intime rum, som er jo gemte og som er sådan hellige steder for nogen, altså for at fortælle historien om, hvad det er og hvad det kan give, uden at skræmme folk væk. Altså, lad folk forstå, hvad det i virkeligheden er. Man kunne jo, nu er der jo for eksempel, nu bliver der holdt det, der hedder Kulturnatten i København, hvor der ligesom alle kulturhusene åbner. Der er steder, man holder noget lignende i Berlin, der hedder Klubkulturdagen, hvor alle natklubber gør basically det samme. Det kunne måske være sådan noget, man skulle lave en dag i København, hvor man alle KFP-medlemmer, eller alle folk, der laver et eller andet, holder åben, så folk kan komme ud og se alle de andre aktiviteter, der foregår ude hos jer, eller Dungeons & Dragons, der foregår nede hos jer i en hverdag, eller hvad der nu end sker. Det kunne i hvert fald være en måde at nedbryde nogle fordomme på. Ja, for der synes jeg for eksempel sådan, at der er jo nogle crews som jer, for eksempel i Pleasure Control, der er ret interessante der, fordi det netop har prøvet at bryde lidt med nogle rammer, sådan, hvor kan vi også lave en fest, og hvordan kan
sådan et rave også se ud? Jamen, altså lige til det der det er jo okay, nu nævner Planetariet. Og det er jo et godt eksempel, fordi at, det er en velkendt kulturinstitution. Og det var også strategien, eller sådan ideen er at tage sådan et sted og prøve at merge det med elektronisk musikkultur og se, hvordan man kan stå de der to ting sammen og arbejde sammen. Og det gik jo sindssygt godt. Så mere af den slags, tror jeg virkelig kan hjælpe. Men også ude på Metropol, der havde vi en dag, hvor vi havde en masse lokalpolitikere, der kom forbi og kiggede på stedet. Jeg tror også, at sådan nogle ting er med til at nedbryde nogle af de her barrierer, der er mellem det her natteliv og miljø og det omkringliggende samfund. Det er at faktisk være... Vi skal faktisk blive bedre til at på en eller anden måde at åbne op for helt almindelige mennesker, der ikke forstår det her, fordi tit så kan vi godt selv måske sidde og være sådan rimelig inde i vores egen enklave, men vi oplevede den dag der, at der var en enorm åbenhed over for det nye kulturhus, der var opstået ude på Amager. Så mere åbenhed generelt, tror jeg, er vejen frem til at vise, at man laver, fordi generelt set, så tror jeg, folk egentlig er rimelig vilde med det. Men jeg tror, at hvis man prøver at nedbryde nogle af de der barrierer mellem os og dem-agtigt, så kan man komme langt. Vi vil jo gerne. Altså, så ja. Ja, så tror jeg også noget, vi i hvert fald har oplevet på den anden side, når vi har holdt sådan nogle lidt anderledes events, for eksempel en paneldebat eller et eller andet, at så kommer der nemlig nogle lidt andre mennesker, som ikke går i byen, eller måske er de færdige med at gå i byen, som så pludselig oplever, at det her rum kan sagtens skabes i noget andet end elektronisk musik, eller elektronisk musik er måske bare en komponent i det miljø. Og det tror jeg er rigtig vigtigt, at vi viser, at vi også kan andet. Det er i hvert fald rigtig vigtigt for os at vise, at vi også har noget på hjertet, rent politisk eller kreativt i andre faconer, som man kan se værdien af, når man ligesom skal ud og snakke med sine kommunalpolitikere. Det snakkede vi mig og Anders om lige inden talken her, at sådan, det er sindssygt vigtigt, at man som natklub viser, at de her lokaler, de skal ikke bare stå tomme fra mandag til torsdag. De skal sgu bruges, og der er rigtig mange, der føler sig trygge i for eksempel den anden side, og der er rigtig mange queer-personer, der føler sig trygge, så derfor skal vi også bruge den platform til at lave kulturarrangementer for de her mennesker, som ikke lige foregår om natten. Ja. Hvis der ikke er flere kommentarer, så tror jeg, at vi vil sige mange tak, fordi der var så mange, der mødte op. Og så vil jeg sige tak til John og Anders også, hvis de kan opføre sig ordentligt. Og så fortsætter vi kampen herfra for vores kulturfællesskaber.